Det er faktisk ganske godt. Beregningen det forhold, at han jo altså var meget tæt på at køre banen. Mindre afstikker, som bestemt ikke var planlagt. Tid også nu på Michael Petersen 3.24.2. Nu skal han fremlægge op i en af nu skal han på også. Så bliver vi til nu på Carlo Jensen 3.17.3. Jensen, vi lige skal have rundt. Han har en omgang mere. Kommer her ned forbi startstedet.